Vaksalverne flokkes om kunderne i den driftige by Quedlinburg. Men hvem er den kvikkeste i flokken? I dette originale voksenspil dyster I om at brygge de bedste elixier og heksebryg, og gør gradvist jeres poser med ingredienser bedre og stærkere for hver runde. Men hvor langt tør I gå for at brygge den bedste mixtur, fordi faren for eksplosion stiger for hver eneste træk? Quacks of Quedlinburg er et opfindsomt, aktivt, stærkt tematisk og forfriskende foranderligt strategispil med imponerende store muligheder for genspilning.